Ja, så kom den stakkels far endelig igennem brylluppet. Et par erfaringer og et par grå hår rigere. Om lidt kan du opleve Rex Harrison og Richard Burton som et homoseksuelt par i dramakomedien Hvad med os to? Hello, Sabrina. Sabrina. I morgenaften er Harrison foretrukket i jakkesættet og forsøger at styre både karrieren, familien og ikke mindst kærligheden med hård hånd. This whole thing happened in 24 hours. I can make it unhappen in 48. Der er romantik for alle pengene i Sabrina i morgenaften kl. 21. På onsdag besøger vi igen kvinderne, der ofte ender i mere eller mindre heldige situationer. Who's that? Hey, you. Det er specielt uheldigt, når man forsøger at give sin eksmand tørt på. I can walk down the street and hold my head high. Der er Desperate Housewives onsdag aften 20:35 her på TV2. Hun se fuda. Mokologisk og guruda ruda. Fælles europæisk økomærke, fordi de andre ikke kan sige ø. Citroën præsenterer den nye Citroën C4. Citroën C4. Teknologi, der bevæger dig. Du kan også danse med på vores family-tilbud. Spar op til 32.000 på Citroën C3 og op til 24.500 på Citroën Berlingo. Kom til åbent hus hos din forhandler i weekenden. Få en lynhurtig ADSL-forbindelse med Tele2 sammen med de superhotte EA-spil Tiger Woods PGA Tour 2005, Need for Speed Underground 2 samt FIFA Football 2005. Du betaler 0 kroner for oprettelsen og 0 kroner for de tre populære spil. Du sparer 1.347 kroner alene på spillene. Du får dobbelt ADSL-hastighed i forhold til TDC's pris, men kun hvis du skynder dig. Tilbuddet gælder til og med 14. marts. Tilmeld dig på tele2adsl.dk. Tele2, the company that brings you small bills. I en krævende hverdag har du brug for Gerimax Multienergi. Den særlige vitaminpille med Østens fineste ginseng. Gerimax Multienergi, multivitaminer og ginsengenergi i en og samme pille. Now that's what I call music. Alle de nyeste hits på én CD. Now 11. De 20 stærkeste hits med de største stjerner. Now that's what I call music. Now 11. I butikkerne nu. Vi har skabt en ny designserie, der hedder Fuga Hardline. Så kan du slukke lyset og tænde det igen, hvis du vil se, hvor smuk den er. Laurits Knudsen, det er os, der skaber kontakterne. Herinde og sukker. Sikke dejligt gajolvejr. Du har en plet. Står der idiot på ryggen af mig? Nej, der står den ene stød, den andens marcipanbrød. Nå, hvad fejler vi så i dag? Nå ja, lidt guldfeber har man vel altid. Det er altså mig. Jeg tror, det er søde hunde. Kom ind. Eller kan det være skjoldkopper? Sig. Ja, den er gajol. Jo gal med halsen. Au. Tag en af dem her. 2 gange dagligt. Tak. Så får du alligevel ikke sukkerfri fra skole, hva'? Hvad?
Goddag. Hvis du har boliglån med fast rente, så skulle du til at høre efter nu. Realkredit Danmark har lavet et nyt lån, der hedder Flexgaranti. Med Flexgaranti bevarer du den tryghed, du har ved dit nuværende lån. Men du opnår samtidig den fordel, der ligger i en lav rente, som man kender det fra Flexlån. Flexgaranti vil sige, at hvis din rente rammer et renteloft, der er fastlagt i forvejen, så holder den op med at stige. Og det